denne guide viser vi trin for trin, hvordan man opretter en mindeside. Det første du skal gøre er at scanne mindestenens QR-kode via din telefons kamera. Tryk på linket, så bliver du sendt direkte ind i opsætningen af mindesiden. For at oprette din bruger skal du indtaste din mailadresse. Bekræft dette via linket, som bliver sendt til din mail. Den kan eventuelt ligge i din spam. Når du har valgt brugernavn og adgangskode, kan du fortsætte opsætningen. Her kan du udfylde oplysninger som personens navn, fødsels- og dødsdato, køn, et kort citat og et profilbillede. Billedet kan tilpasses til det ønskede resultat. Bemærk, at alt vi gennemgår om oprettelse af mindesiden kan ændres til enhver tid. Her vælger du et tema til mindesiden. Dette kan give siden en personlig stil. På dette trin kan du skrive en længere biografi eller mindetekst. Her vælger du, hvilken sten der skal tilknyttes til hvilken side, hvis du har købt flere mindesten. Til sidst kan vi se, hvad vi har udfyldt, og tryk derefter på Opret mindeside. Nu kan du lægge mindestenen ud ved gravstedet. Når folk scanner den, bliver de ført ind til mindesiden. Dette kræver ikke et login. I næste guide dykker vi ned i mindestenens funktioner, fra hvordan man uploader billede og video, til at tænde et lys, skrive i gæstebogen og meget mere.